Vi ses om en halv time, mine herrer. De må hellere få lært dit militære anstand. Det lød ikke ret. Sikke en bøffel. Hvad kender han til anstand? Fremlegionen. Døde og kridte, så er der altså været sådan en rigtig soldat. Det kan du regne med, bror. Men dernede skyder vi med skarpt. Der leger vi sgu ikke. Har du hørt en gang øregas, hva'? Ja, tak. Du. Har du selv syet din uniform? Nej, det er mit private regnskab. 1 centimeter en dag. Hver dag et lille stykke, indtil der ikke er mere tilbage. De er noget forbandet lange, hva'? Alle stumperne putter jeg ned her i, og så skriver jeg udenpå. Spildte dage. Jamen, der kan det også stå. For Danmark. Ja, og Skåne her lander blikken. Nej, der skal stå. Vågn op i kameler, så foregår det udenfor.